Hvis jeg skal nævne 3 ord, som beskriver en kvinde, så er det første nok en fighter. Fordi uanset hvor hun er hen i verden, så kæmper hun faktisk for lige rettigheder. Så er det mor, fordi kvinder føder børn, og er også med til at sætte livet videre. Og det tredje er helt klart også kærligheden, fordi jeg har også mødt mange kærlige kvinder i mit liv, som også har formet mig til at være den, jeg er. Hvis kvinden var et dyr, så ville hun helt klart være løven, fordi at hun er en fighter. Jeg er faktisk rigtig glad for, at jeg er en kvinde, fordi ellers havde jeg ikke kunne føde mine 3 børn. Og når jeg kigger på dem, så tænker jeg, at det er fantastisk, at man på den måde faktisk kan sætte liv i verden. Den kvinde, der har præget mit liv, det har været min mormor. Det, der var særligt ved hende, det var jo, at hun var analfabet. Hun havde født mange børn og var blevet tilbage i midten, fordi at hendes mand var endt i fængsel, fordi han som landmand havde kautioneret for nogle bønder, som ikke havde betalt sit gæld. Men hun havde med oprejspanden købt sit jord op igen fra tvangsauktion og kørt sin hestevogn gennem landsbyen, selvom ingen kvinde rørte en hestevogn, og havde klaret sig som kvinde selvstændigt, havde stået på sin egen ben. Hun var for mig og er en kæmpe rollemodel. Der er også et billede på kvinder kæmper for lige rettigheder, uanset hvor de er hen i verden.